I den her video vil jeg vise jer, hvordan jeg laver mit makeup tutorial dramatiske vipper. Jeg starter med at skubbe mit hår tilbage med et hårbånd, så det ikke kommer i vejen. Det første jeg gør er at bruge en primer, så jeg ved, at min foundation og alle mine produkter på huden kommer til at holde hele natten lang. Så bruger jeg min foundation, som I har set rigtig, rigtig mange gange før. Og den her gang vil jeg bruge min Duo Fiberbørste til at poppe min foundation med. Og jeg duer bare børsten på foundation og så på min hud og blender det godt ud. Min concealer, fordi jeg har stadig nogle urenheder, jeg vil dække, og også nogle mørke rande under øjnene. For at sætte det hele, bruger jeg min Stay Matte Puder fra Rimmel, og det er bare så, at det hele holder, og at min hud får en lidt mere matte finish. Jeg husker også at redde mine øjenbryn på plads, så de ser fine ud. While you and Mara window, baby is sick, I want your love. Det første jeg bruger på mine øjne er min øjenprimer, så min øjenskygger holder hele natten lang, og så at jeg ligesom har en base til mine øjenskygger. Så bruger jeg min Sephora palet, og jeg bruger den lyseste farve i den her palet. Jeg bruger den på hele øjenlåget og i det inderste hjørne af øjet og lige under mit øjenbryn og faktisk talt over det hele på øjenlåget. Så bruger jeg den lysebrune farve med lidt glimmer i, og den her farve putter jeg i min globelinje. Og det er ligesom bare for at gøre mit øje lidt større og for at give det lidt mere dybde. Den sidste farve jeg bruger er til at fylde min øjenbryn ud med, og jeg bruger bare sådan en lille applikationshaløj. Og den bruger jeg bare til at fylde min øjenbryn ud med. Så er det tid til at putte vipper på, og det er faktisk min anden gang, jeg putter vipper på. Jeg starter lige med sådan at bøje vipperne, så de passer lidt bedre til mit øje. Så prøver jeg sådan at se, om de passer, om jeg skal klippe det til. Og som I kan se, så passer det faktisk. Så bruger jeg den lim, der hører med, og putter lige så stille og roligt lim på vipperne. Så er det ellers bare om at sætte det på, og jeg har lige ventet lidt tid, sådan så det blev lidt mere klistret, selv for at det lige var helt våd. Så det er bare om at få den til at passe og sætte det lige så tæt på dine rigtige vipper som muligt. Og jeg gør selvfølgelig bare det samme ved den anden øjenvippe. Roma, ga ga, ooh la la, what you been romance?
Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. For at forbinde mine rigtige øjenvipper og de falske øjenvipper, så bøjer jeg lige mine vipper med min vippetang. I wanna kiss you, but if I do, then jeg slutter bare af med mascara. It's complicated and stupid. Got my ass squeezed by sexy Cupid. Guess who wants to play? Så bruger jeg min flydende eyeliner på Rimmel, og jeg sørger bare for, at der ikke er nogen steder imellem de her vipper, hvor man kan se min hud. Det skal ligesom være sorte streger. Så bruger jeg en sort eyeliner til den våde kant, men jeg kører den kun halvvejs ind, så det stadig er lidt lyst inde i mit øje. Så påfører jeg min solskinspuder til mine kinder, og den her bare fra The Body Shop, jeg har vist den før. Jeg bruger den bare med min Duo Fiber Burst igen, og jeg kører den bare her på kinderne. You've indicated your interest. I'm educated in sex, yes, and now I want it bad, want it bad. I love game. Jeg bruger den også lige ved mine tændinger og nede ved mine kæber, sådan så at mit ansigt ser lidt tyndere ud. Jeg slutter helt af med min læbesæt fra Maybelline, og den er bare rigtig fin og har sådan en rigtig pæn farve, der passer godt til mine læber. Tommel op, kommenter og abonner. Vi ses!